Lad os først kigge på den første. De ønsker at behage Gud ved deres tilbedelse, vil bevare en ren adfærd, især i forbindelse med de moralske normer, som Gud selv har opstillet. I modsætning til samfundets eftergivenhed er i Bibelen helt klart ikke givet rum for forklaring, når det gælder Guds fordømmelse af løgn, teori, utugt, ægteskabsbrud, homoseksualitet, mord og alle former for bedrag. Bibelen fordømmer ikke blot selv den forkerte handling, men også den forkerte tankegang, der fører til. Og i den her, der synes jeg lige, at vi skal læse 2. Mosebog, kapitel 20. Ser vi hen til ham efter vejledning. Den kristne disciple Jakob